Hej og velkommen til. Der er måske nogen, der synes, at min YouTube-kanal er en lille smule rodet. Så renoverer jeg maskiner, jeg laver knive, så renoverer jeg motorcykel. Og så har jeg også kastet mig over lasergravering. Og det var egentlig mest i forbindelse med, at jeg laver knive. Så tænkte jeg, at det kunne være en fed idé, og selv kunne lave læderet. Man kunne skære det ud, så det bliver 100% nøjagtigt. Ligesom man også kan lave alle logoerne og alle de motiver, man gerne vil på læderet. Så det har jeg rodet med i et stykke tid nu. Jeg købte laseren i sommeren 23, og jeg har brugt en hel del tid på at lave det her fine kabinet. Jeg tror, det tog et sted mellem 2 og 3 uger eller sådan noget. Og jeg vil selvfølgelig gerne vise jer, hvordan hele kabinettet her det er bygget op, og hvad jeg har gjort og så videre. Og her den anden dag, der har jeg købt, det kan vel rotisseri til laseren her, for også at kunne begynde at gravere på kaffekrus og glas og alle mulige andre runde objekter. Så det tænker jeg, at vi skal prøve at gå igennem nu her. Og min tanke er egentlig, at der findes jo 1 million videoer ude på YouTube, hvor det hele det foregår på engelsk. Og jeg tænkte jo sådan lidt, måske ser der nogle danskere, der godt kunne tænke sig at få nogle videoer på dansk. Så det er egentlig min plan, at jeg vil prøve at lave lidt forskellige videoer. Jeg vil også prøve at lave nogle med Lightburn. Jeg er ikke super ekspert bruger i det, men jeg kan de fleste ting. Jeg har arbejdet lidt med CorelDRAW igennem en hel del år, og det er også et vektorbaseret program. Så på det område, der ligner CorelDRAW og Lightburn, det minder lidt om hinanden, men selvfølgelig kan man ikke bruge det helt ligesom CorelDRAW. Det kan også nemt tænkes, at der kommer nogle videoer med Fusion 360, hvor jeg også vil lave nogle på dansk. Jeg har 3D printer til at stå ovenpå, som jeg også bruger Fusion til. Men jeg tænker lidt, at vi lige prøver at gå igennem min laser herovre, så kan I prøve at se, hvordan den er bygget op, og så pakker vi rotisseriet ud bagefter. Så vil jeg starte med at tage laseren ud af kassen, så kan vi prøve at se, hvordan det hele er opbygget. Så har jeg trykluften fra her, så har jeg USB-stikket og strømstikket. Og så har jeg lavet sådan, at jeg lige kan løfte laseren op her. Så kan man se, her har jeg honeycomben her, og så har jeg lavet et stykke krydsfiner til at kan sætte en jig eller en skabelon fast i. Det har jeg godt nok ikke brugt så meget, men jeg tror lige at prøve at pille den der jig af der. Man kan godt se, at der er ved at være lidt skidt her. Men den måde det her det fungerer på, det er, at herovre i siden, der har jeg lavet et 80 mm hul og sat sådan et gitter på fra en strømforsyning til en computer. Det der så er ideen i det her, det er, at de huller, der ser her hele vejen op, der suger den ned igennem og går ned under en dobbeltbund, som så går ud herover. Og så kan man se herovre på den anden side her, nu er det ikke så nemt at se på grund af lyset her. Der ser en kasse hernede, hvor der ser et aktivt kulfilter i, som mindsker den dårlige lugt, når man skærer i læder, fordi det lugter absolut ikke ret godt, skal jeg så hilse at sige. Men når man så tager pladen op her, så kan man se her, så har jeg lavet et fint hul her, hvor rotisseriet det skal stå nede i. Og så er det planen, at herovre i siden, der ser jeg et låg her, som jeg kan pille af. Sådan et bliklåg her. Og den skal så monteres herovre på den anden side. Så når at den suger ned fra kulfilteret af, så suger den luften ind herom, ind under bunden her, og hele vejen over, så op igennem kulfilteret og op i udsugningen ovenover. Så der er spekuleret på de ting der, dengang jeg byggede det. Så det er egentlig lavet ret smart, og de her fødder her har jeg 3D printet, sådan at laseren, uanset hvor hurtigt den kører, at den ikke gør det hele ustabilt. Så det er ved at være, trænger lige til en støvsugning herinde på et tidspunkt. Kan jeg lige tage en kost her lige for at fejle alt det her væk her.
egentlig meget simpel opbygning, og det fungerer ret godt. Skulle nok lige have haft gang i en støvsuger her, men det gider jeg ikke gøre lige nu. Og så har jeg jo her, der ser jeg et lille kamera, som jeg bruger inde i Lightburn. For eksempel nu har jeg lavet en hel del nøglering for eksempel. Og har man så sådan et stykke læder som det her, og man lægger det ned på sin honeycomb, og hvis man ikke har det kamera der, så er det altså rimelig svært at placere emnerne så tæt på hinanden. Det er altså guld værd, det lille kamera der. Det sparer en masse læder. Jeg har ødelagt en masse stykker, fordi jeg tror lige, jeg kunne have et stykke her, så kunne det ikke være der alligevel, og så må man smide det i skraldespanden. Hvis man kigger lidt længere op, så har jeg også et webcam til at sætte her, som kan optage, når jeg skærer noget på nede i bunden hernede, når laseren den kører. Men det har jeg ikke sat til lige nu. Så går lidt længere væk her, så kan vi se her, der har jeg lavet til at tænde og slukke for min trykluft med. Og op under bunden her, der ser jeg en magnetventil, som jeg tænder og slukker her, så kompressoren den står bare tændt hele tiden. Og så kan jeg tænde, nu har jeg selvfølgelig pillet luften fra, men så kan man tænde og slukke her. Her, der tænder jeg for min udsugning. Jeg ved ikke, man kan høre det på videoen her, den tænder nu. Og så kan jeg justere luften her, hvor meget tryk den skal have. Og hvis vi så lige går en tur om på den anden side her, så man kan se det her. Her der tænder jeg lyset inde i kassen. Her der tænder jeg for selve laseren. Og så er der en ekstra kontakt hen, lidt længere hen, jeg kan bruge til noget ekstra udstyr, hvis jeg får det på et eller andet tidspunkt. Og så er det ellers kassen der med det aktive kulfilet, der ser bagved der. Og det er altså bare en nødvendighed for lige at tage en lille smule hensyn til sine naboer, fordi det lugter ikke ret godt, når man skal i læder. Så det er sådan set den måde, det er opbygget på. Og nu tænker jeg, at vi skal prøve at pakke pakken op med rotisseriet i. Og nu vil jeg lige prøve at lægge den her i igen her. Lige få den her børstet af. Det skal selvfølgelig ikke være her, når rotisseriet det kommer i igen. Men jeg har ikke så meget plads hernede, så jeg bliver nødt til at lige at sætte det hele ind igen her, mens jeg står og roder med det andet. Det er altså rigtig godt det her. Det passer bare 100% ned. Det flytter sig overhovedet ikke. Men nu kan jeg lige prøve at demonstrere det her, når jeg tænder for luften. Så man kan høre, at der er smæk på. Så lad os prøve at få pakket rotisseriet op. En fin brugsanvisning. Det står faktisk meget godt beskrevet det hele. Jeg har været inde og set et video på YouTube med nogen der pakker dem ud, så har vi alle de små klør til trikloen her. Her har vi selve trikloen til rotoren. Understøtning. Og vi har en lille bitte tandrem her, der skal trække det hele.
er jeg sådan en type også, der gemmer alle kasserne her. Jeg tænker, det er dejligt nok at lige at gemme dem. Så har vi selve, så vi kan få alt det her pillet op her. Skruetrækker og kabel. Og så har vi igen understøttelsen her, når man skal have et langt emne til at hænge. Man kan justere op under, så det ikke står og tipper. Forskellige skruer og lidt forskellige tilbehør. Og et lille bitte vatterpas for at sikre, at emnerne de står helt i vatter, når man spænder dem op. Og så har vi jo selve rotisseriet her. Jeg skal så bare have lavet om, så jeg får træklogen på i stedet for. Så skal vi have gemt alle kasserne væk her. Så er vi ved at være klar til at prøve at få det samlet, så lad os gå i gang med det. Så er vi sådan set klar til at begynde at få installeret træklogen her. Det er jo egentlig det samme, som det ser på en drejebænk, bare i miniformat. Men det vi skal have gjort, det er, at vi skal have pillet de 2 ruller her af. Og jeg vil så have i første omgang vil jeg have klogen til at stå sådan her. Der er nogen, der vender dem om sådan her. Og så hæver man den simpelthen op for og kan få plads til at gravere for eksempel en kop med en hang på, som stikker lidt længere ned. Men det tager vi lige en anden gang. Så jeg skal egentlig starte med at have rulleren her pillet af. Og der ser jeg nogle små skruer her nede i bunden her. Så tager vi lige den første her. Sørg for at passe godt på de her små skruer her. Den der af, og så kan man lige guide rullen ud her. Den ser sådan ud. Der er et lille tandhjul heroppe i enden her, der griber i gummiringen deroppe. På den anden rulle her, den der ser yderst, der ser jeg en lille skive herinde med 2 pinolskruer i, som jeg lige løsner. Drejer den rundt her. Tager den anden, og så er det jo tilsvarende herom, lige få løsnet den lille skrue her på undersiden. Så skulle man jo sådan set gerne kunne trække rullen ud her, det kunne man også. Og der kan man se her på, jeg ved ikke om man kan se det her på enden, at akslen den er flad. Og den skal selvfølgelig passe ud for en af pinolskruerne her. Så den stiller vi lige forsigtigt til side her, så de ikke bliver væk. Sådan der. Og så kan man se herom på bagenden her. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Der ser jeg en lille aksel, der går ind i steppermotoren, og den er også flad på den ene side. Og der følger sådan en lille, ja, hvad kalder man det, halvvejs tandhjul til en tandrem. Og den skal igen passe ind over. Og man ser herom på bagsiden, der er et hul her. Der kan man komme til at spænde de skruer her, når man sætter den ind over. Sådan der. Så kan man spænde ned igennem hullet her. Så det der skal ske nu her, det er, at jeg tror lige, jeg starter med at sætte den her på. Og så skal vi lige se, hvor den ser. Den sidder og... Skal jeg lige have drejet en lille bitte smule motoren her. Det skulle jeg lige have gjort inden. Sådan her.
Og så drejer man lige motoren en lille bitte smule, så man kan se den næste skrue her. Så er drivhjul til tandremmen, så er den sat på. Så skal vi have de 2 lange skruer her. Det er de 2 længste, der er i posen, og det er så den anden nøgle her, der passer her i. En lille tandrem her. På med den. På der. Og så er det ellers bare med at få det her kørt hen sådan, at det er heller ikke noget, man skal knoklespænde helt vildt. Det var så det. Så er den faktisk sat på. Så er der er nogle små kløer her med, og der er nogle store kløer med. Og dem her, de små her, dem kan man jo vende sådan her, sådan at de peger indad, hvis nu er sådan, for eksempel man gerne vil have spænde nogle små ting op, men skal man lave nogle krus og noget, så vil jeg selvfølgelig anbefale, at man sætter dem her på, så det kan gå længere ud af. Så, og der følger de små skruer der med. Så lad os lige få det sat på også. Det er lidt nemmere at lige gøre sådan her i stedet for. Det er meget simpelt at lave det her. Og igen ikke knoklespænde de små skruer her. Så lige den sidste. Det var ikke den. Sådan. Nu har jeg selvfølgelig taget sådan et stykke aluminium her, jeg har til at lægge. Jeg har ikke lige noget kaffegrus i nærheden. Men der kan man godt se her, den kan jeg nok ikke spænde så meget ind, at den kan nå. Men så kan jeg flytte. Jo, det kunne jeg lige nøjagtigt. Heller ikke mere end lige. Så det skal man, der har man altså de andre kløer her, de små her, man kan sætte på, hvis man skal lave noget, der er endnu mindre. Så det er vigtigt at lige passe godt på dem, så de ikke bliver væk. Og så har vi den her med sådan ligesom en fjeder påvirket af, ja, det er altså sådan en hård plastik en her. Har man et eller andet emne for eksempel, så sætter man ind med de kloen, og så støtter den her også. Så den er igen. Eller man har den her, man kan stille under her. Stille herude, eller
Der er ikke sådan nogle skrips i, sådan at den kan køre ind. Men det er altså en, man kan stille under. Og så kan den justeres op og ned, så den understøtter det emne, man nu skal gravere i. Så det var sådan set samlingen af rotoren her. Det var egentlig ikke, fordi det var en stor tryllekunst. Så lige brug den her pose, der var med, og lægge de andre ting her ned i, sådan at de ikke bliver væk. For jeg kender altid det der med små skruer og ting, og så er det far med at forsvinde lige pludselig. Så det er vigtigt lige at passe lidt på det. Så næste step, det bliver så at få koblet den til maskinen. Så det er det næste, vi går i gang med. Op med honeycomb. Og så skal vi sådan set have laseren smidt ind igen her. Sådan der. Og så har vi jo selve laseren her, og bag på steppermotoren her, der ser et lille hvidt stik. Og der følger en ledning med her, med et ekstra lille stik på her. Og den ene ende, ja, den passer selvfølgelig ind i steppermotoren her. Så er den sat i. Og den anden, den passer på den ledning, der kommer over fra printkortet af på laseren. Og så skal man jo huske, når man stiller den ned her, at X-Tool-mærket, der står hernede på her, det skal man kan læse. Hvis man vender den en halv omgang, så kommer den til at gravere spejlvendt. Og så skal ledningen simpelthen sættes på herover. Det er nok lidt svært at se på kameraet her, men nu sætter jeg simpelthen stikket i her. Så det vigtigste nu her, det er jo sådan set egentlig, at den her, den står lige i forhold til rammen herover. Og jeg har en smedevinkel her. Igen, så den ikke irriterer. Og nu ved jeg ikke, om jeg kan komme til det her, men det kan jeg vist godt. Så kører jeg simpelthen den her bommen herhen, indtil den rører ved. Og det gør den lige nøjagtigt der. Den skal lige flyttes en lille bitte smule. Dobbelt tjek det en gang, sådan at den skulle sådan set stå 100% lige der, hvor den står nu. Og det jeg så gør nu her, det er, at jeg tager lige sådan et stykke krydsfiner her. Sætter ned i her, og så giver jeg den lige 2 skruer ned, så ved jeg nemlig lige nøjagtigt, at når laseren den, eller rotoren den bliver skubbet helt op imod, så står den 100% hvor den skal. Nå, så kommer jeg lige til at skubbe til det hele. Så vil vi starte forfra. Sådan er det jo.
den store operation at gøre det her. Man hellere lige dobbelttjek. Man kan jo altid lige give det en fin justering senere. Bare hele tiden med at lige at dobbelttjekke, at det står 100% som det skal. Man kan lige så godt bruge den tid, det tager, fordi hvis man ikke får det gjort ordentligt, jamen så bliver ens graveringer bare skæve, og så kan man jo gå og irritere sig over det. Så hellere lige bruge lidt ekstra tid på det. Det der, det er i hvert fald inden for en halv millimeter, tror jeg. Så er vi sådan set egentlig ved at være klar. Så skal vi lige have sat noget USB i igen her, og noget strøm. Og det første jeg egentlig vil gøre, jeg har taget sådan et gammelt glas fra noget salsa af, bare for at prøve lige her at få det hele sat op her. For lige at se om højden her, den kommer til at passe. Jeg tror bare, jeg har bare ramt 100% rigtigt med højden, og det hele, der er bygget kassen her. Det jeg så lige skal være opmærksom på nu her, det er jo, at jeg skal muligvis have flyttet min Air Assist om på forsiden, eller om på bagsiden, fordi man kan se her, den kan lige nøjagtigt ikke gå under kloen til chokken her, eller til rotoren. Så det er i hvert fald, det skal jeg lige have ændret, så jeg piller glasset af her, og så løsner jeg Air Assist, den kejle hernede, flytter det hele om, drejer den her om også, så den ser foran. Så skulle problemet være løst. Jeg trænger lige til at blive gjort rent, så kan jeg lige gøre det samtidig. Så kan vi se her, at hvis man kigger herned, man kan godt se, at det trænger virkelig til at blive gjort rent.
Så det gør vi lige, mens vi er i gang med det hele. Og den her ARS-hest her, den har jeg faktisk selv lavet. Og jeg har løsnet de 2 skruer her. Det her, det er jo den originale, der ser på laserhovedet. Og jeg tænkte bare på, ja, så et sæt, det koster 1200-1300 kroner for ARS-hest med kompressor. Så jeg tænkte på, at det må simpelthen kunne lade sig gøre at lave selv. Og det kunne det også, så jeg gik ind på min drejebænk, så drejede jeg den her. Og det fungerer bare perfekt. Så det er jo også lige nogle penge, der var sparet der. Så skal vi have en lille umbrakonøgle. Så det er altid godt, når man selv lige kan lave tingene. Og det er egentlig bare sådan en kejl her, der jeg har lavet i aluminium. Fræst et plan stykke på den, lavet gevind, og så sat sådan en trykluftvinkel her i. Det er sådan set alt, hvad det kræver. Så her kan man så se linsen her til laseren, og der vil jeg egentlig bare lige tage noget acetone her på en vatpind. Så bare lige gøre det sådan lige så forsigtigt og ren her rundt. Så er sikker på, at der ikke ser noget skidt derpå. Jeg tror faktisk også, det er rimelig vigtigt at køre med ARS på, fordi trykluften er jo med til at holde skidtet væk fra linsen, så der er ikke noget, der slår tilbage op i og gør linsen rigtig beskidt. Så det er i hvert fald en rigtig god ting, og jeg kan se, der er jo kæmpe forskel på. Altså nu skærer jeg mest i læder, hvis jeg ikke bruger ARS, så der hvor jeg skærer, det bliver sort og forkullet, og det der ligesom røgen der, det trækker ud i læderet. Men lige så snart man kobler luften på, så skærer det bare ligesom en kniv i varmt smør. Der er ingen brandmærker eller noget som helst nogen steder, så det er i hvert fald en rigtig god ting at bruge det. Vi kan se, om vi kan få lidt af det her. Det betyder så knap så meget, men når man nu er i gang, så kan man lige så godt lige prøve at se, om man kan få det hele gjort ren her. Så blev jeg enig med mig selv om, at jeg vil have ARS-hesten til at vende ud af, eller i hvert fald tilgangen til den. Og så skal vi lige have den her lille pinolskrue her i igen, der holder den fast. Sådan der. Så. Og igen, som med så mange andre ting, så det her, det er altså ikke noget, der skal på nogen måde skal knoklespændes. Det er bare sådan lige så forsigtigt, for den giver rigelig luft. Rigtig rigelig luft til at kan forsyne den her laser med det. Så drejer vi lige den her herom. Sådan der. Så flytter om foran i stedet for på siden, så kommer jeg ikke i karambolage med kløerne på rotoren derovre. Så kan vi godt sætte den på igen. Skal vi lige have stikket i her om bagpå. Så er sådan set klar nu her, så kan man se, nu kan man køre helt her ind til.
uden at den slår imod. Det må man jo så bare prøve at tilpasse sig efter, at man ikke kommer tættere på end højst nødvendigt. Og så er det jo egentlig, at jeg skal prøve nu at have det glas her. Det skal jo lige gøres ren i acetone også, og så skal det males sort, så jeg ikke får noget. Det er sådan, laseren den har noget at køre imod her. Det er jo egentlig ganske smart her. Og det er låg her, så kan jeg bare lige tage låget af, det bliver siddende. Så vil jeg lige gøre ren i acetone, og så giver det lige noget sort spraymaling. Så får det lige lov til at tørre, så får det lige et tyndt lag igen. Så igen skal det lige have lov at tørre. Og man skal have noget andet, noget lak, der er specielt beregnet til. Jeg har bare brugt ganske almindelig matsårs præmaling her. Man kan jo få noget specielt lak, har jeg set på nogle YouTube-videoer, men om det er nødvendigt, det ved jeg ikke. Det her det er jo som sagt kun et forsøg på at få det hele op at køre. Så må jeg jo købe det, der skal til, for hvis det her det ikke duer. Men nu prøver vi i hvert fald i første omgang. Nu skal det lige have lov til at tørre, og så går vi i gang med lightburn med at få det sat op. Så har jeg fået malet det her glas her, og jeg har egentlig bare malet det på den ene side. Jeg skal jo kun gravere et logo her på den ene side. Det næste, der skal ske nu her, det er så, at nu skal vi i gang med at sætte lightburn op, til at jeg kan køre med rotoren derovre. Og til det, der har jeg fundet ud af, at jeg skal bruge diameteren her på glasset. Og den er 85 mm. Skruer vi op her. 85 mm. Og så skal vi så have fundet ud af, hvor langt der er hele vejen rundt. Det skulle egentlig ikke være det helt store regnestykke. Det er jo egentlig at tage her på telefonen, så siger vi 85 mm gange pi. Skal vi lige have fundet ud af, hvor pokker den er henne. Den var lige der. 267,035 mm er der hele vejen rundt på glasset. Så det noterer jeg også lige ned her. 267,3 decimaler, det tror jeg det er rigeligt. Som sagt, så det her det er kun et forsøg, så må vi rette det til hen ad vejen. Det ser perfekt ud. Så nu prøver vi lige at gå over, og så skal vi lige se her om den står stadigvæk på 300, og det ser ud som om det er fint. Så prøver vi at starte den, og så prøve at se hvad der sker.
Så blev den færdig med anden gravering. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at se ud. Det er faktisk kommet til at se rigtig godt ud. Så heroppe på bagsiden, så kan man se det lille logo her. Nu prøver jeg lige at få den her gjort ren, så prøver vi at se, hvordan den ser ud. Jeg tror altså bare, det bliver super godt det her. Det er faktisk blevet rigtig godt. Det får det her lidt frosted look her. Og så har jeg set på YouTube, at hvis det er sådan, man bruger noget af så har jeg set på YouTube, at hvis man bruger Ceramark, så skulle man kunne få logoet til at træde frem i helt sort, i stedet for almindelig mat sort maling. Der får man altså bare det her frosted look. Men det er jo igen alt afhængigt af, hvad man skal bruge det til. Hvis det for eksempel er på nogle rødvinsglas, jamen så er det jo det her, man skal gøre, for at man kan se det, når der kommer mørk rødvin i glasset. Lige at gøre det ekstra godt ren her. Jeg vil faktisk sige, at efter det er min allerførste gang med rotoren, så er jeg ovenud godt tilfreds med det her. Så det er i hvert fald noget, der skal arbejdes lidt videre med. Så fik jeg sat rotoren op til min Xtool D1 10 watt, og jeg synes faktisk, det gik rigtig godt. Det var egentlig ikke så svært, som jeg havde forestillet mig. Selvfølgelig skal man lige få målt glasset ud og diameter og omkredsen og så videre. Men når det først er gjort, så er det egentlig ikke fordi, det er så slemt. Men selvfølgelig lad være med at starte ud med at sætte nogle dyre glas i, eller nogle dyre ting. Prøv med nogle gamle glas, ligesom jeg har gjort her. Det er et salsa-glas, jeg har gjort ren. Og så er skaden ikke så stor, hvis man skulle gå hen og lave fejl på det. Men ellers er det egentlig bare med at komme i gang, og har I nogle spørgsmål, jamen så smid en kommentar, eller skriv til mig på min mail, som står i beskrivelsen under videoen. Og jeg vil selvfølgelig være rigtig glad, hvis I vil abonnere på min kanal og give videoen et like. Fremadrettet så vil jeg prøve at lave nogle flere forskellige videoer i Lightburn på dansk. Som jeg sagt, jeg tænker at måske der kunne være nogen, der ser det ud, der godt kunne tænke sig, at der kom nogle videoer på dansk. Så det er det, jeg vil prøve at arbejde lidt i fremover. Men i den her omgang, tusind tak fordi I så med.